Millionærbror mobbede mig for billige klæder. Det han gjorde etterpå var uventet. Min bror er millionær, og han prøver altid at få mig til at føle mig dårlig for ikke have den samme kostbare smaken som ham. Han skrytter hele tiden af klokken sin til 50.000 kroner, dressen til 30.000 kroner og skoene til 10.000 kroner, og han er altid kjap med at påpege, hvor billige klæderne mine er. Han går til og med så langt som at sige, at jeg ser ud som en utilligger. Men jeg lader det ikke gå ind på mig. Jeg ved, at jeg ikke trænger dyre klæder for at være lykkelig. Jeg har en god job, en kærlig familie og et tak over hovedet. Det er alt, jeg trænger. En dag inviterede broren min mig til en fin restaurant for middag. Jeg vidste, at han kom til at prøve at få mig til at føle mig dårlig igen, så jeg bestemte mig for at snu spillet på ham. Jeg dukkede op i min vanlige jeans og t-skjorte, og han begyndte straks at tulle med mig. Men jeg lod det ikke plage mig. Jeg smilte bare og sagde, jeg er komfortabel med det, jeg har på mig. Jeg trænger ikke bruge masse penge på klæder for at føle mig bra. Broren min blev målløs. Han vidste ikke, hvad han skulle sige. Jeg kunne se, at han begyndte at indse, at de dyre klæderne hans ikke gjorde ham til et bedre menneske. Efter middagen trak broren min mig til side og bag om undskyldning for altid at tulle med klæderne mine. Han sagde, at han indså, at han tog fejl, og at han beundrede mig for at være komfortabel i min egen krop.